personer angrebet. Mod den ene blev der kastet molotov-cocktails, og der blev affyret flere skud. Hej lille æg. Ja, du ligger så flot med hovedet. Ligger du der? Dygtig Basse. Episoden skaber mindelser om november 2005, hvor flere forstæder til Paris stod i flammer. Dengang startede Spiser du lige din hånd? teenager blev dræbt af elektrisk stød, mens de angiveligt var på flugt fra politiet. Smager hånden godt, lille æg? Muslimske friskoler danner forbillede for kommunens folkeskoler med mange tosprogede børn. Eleverne på friskolerne får nemlig bedre karakterer. Faldt du helt i søvn? Og de kalder så udskilte muslimske friskoler. En ny opgørelse fra Københavns Kommune blandt de 16 skoler med flest tosprogede børn viser nemlig, at de muslimske friskoler klarer sig bedre, hvad angår karakterer. Hvor karaktergennemsnittet for kommunens skoler med mange tosprogede børn fra 2002 til 2006 har ligget på mellem 7,18 og 7,29, så ligger de muslimske friskoler på mellem 7,39 og 8,36, altså højere. Ifølge forskningsregion Københavns Universitet, så kan forskningen skyldes, at lærerne på friskolerne har meget høje krav og forventninger til eleverne. Både for efterfølgende lærere Det er det svært. hos Københavns Kommunes børne- og ungdomsforvaltning vil man nu lære Ui, der trillede du. Trillede du lige, det var flot, du var dygtig.